Det er integralregningens hovedsætning, del 1. Og jeg kan starte med at tegne et lille koordinatsystem. Der har vi aktierne x, y. Og på den her, der kan vi have en graf. Og den må gerne være, det skal bare være kontinuert. Nej. Og inden for den graf, så hedder f af x, så har vi en a-værdi, og så kan vi også have en x0-værdi, kalder vi den bare, det kunne også hedde b, men det gør beregningen af pænder. Og så en x0 plus h. Plus h. Her, inden for det her, der har vi et areal, som svarer til det her område. Og det her, der har vi så en, så hele det her er også et areal, og den her kalder vi så ændring i arealet, eller delta A. Og vi har, måden vi finder ud af det her areal på, det er, at vi ganger h-værdien, den her, med dens højde, og den kan have en højde inden for alle dem her. Og den her, den kalder vi f af s, og den her, den er så f af t. Og vi kan sige, at det her areal, eller det her delta A, det er mindre end, eller lige med h ganget med f af t, så hele det her areal, hele det her rektangel, er det i hvert fald mindre end, så vi siger f af t ganget med h, og det er så større helt sikkert end f af s ganget med h. Så sådan der. Sådan der. Og i den her ligning-agtigt, der kan vi så dividere med h på alle sider, og så får vi delta a divideret med h. Det er stadigvæk større end, eller mindre end eller lige med f af t, og det er større end eller lige med f af s. Og den her h-konstant, den kan vi jo ændre på, som vi har løst mere eller mindre. Så hvis vi siger, at h er gående mod 0, så har vi, at f af s, den er gående mod f af x0. Så det vil sige, at den her højde, den er gående mod, ja, det er så den her højde. Nu er det så det samme stort set. Men hvis den havde gået nedad til at starte med, så ville der være en forskel, og den bliver altså meget mere mindre og mindre. Så når h er gående mod 0, så er f af s også gående mod f af x0, de to y-værdier. Og det samme kan vi sige for t, der er også gående mod f af x0, for h gående mod 0. Det betyder altså, at den her størrelse a, delta a, over h, den er også gående mod f af x0. Og det er fordi, at hvis den er imellem f af x0 og f af x0, så kan vi sige, at den der kan jeg omskrive til a-mærke, og det er så x0. Det er så lige med f af x0. Så nu har vi så del 2 af beviset for integralregningens hovedsætning. Så vi starter med at tegne en graf med en x og en y-værdi. Har vi sådan her k, som vi så kalder f. Og for den har vi så to streger, som udgiver et areal. Vi har en a, så har en b, og arealet hedder a.
så lige skrive hernede, kan vi omskrive til f af b, parentes der, minus f af a. Og vi kan sige stort F, da det er stamfunktionen af f, som er arealet under hele grafen. Og det er så arealet, vi skal bruge, så vi tager arealet mellem de her to. Og så kan vi skrive stamfunktionen op herovre til f af x, som det må så være lige med a på en eller anden måde, sammen med noget. Så vi skriver a af x op også. Og vi ved så, at hvis vi putter en vis konstant sammen med a, så får vi så resten af arealet under grafen. Så det er bare putte så k på her, og k på her. Og så skal vi så indsætte vores a og b ind på x's plads. Der har vi allerede herover, så det kan vi bare sætte ind der. Så vi skriver f af b minus f af a. Det giver så den herovre, a hedder det. Så vi har a af b plus k minus, fordi vi har minus herovre. Så vi siger minus a af a plus k. Og de her k'er, de går så ud med hinanden. Så vi går herned, det bliver selvfølgelig bare det samme. Så har vi så a af b minus a af a. Og så hvis vi går tilbage herover, så kan vi se, at b-værdien den er jo fra a ud til b, så det giver den værdi, x-værdi. Men på a, det går fra a til a, den er 0. Det er jo bare en lige streg. Så den, ja, så vi som 0 her. Og så har vi bare ab minus 0, det er selvfølgelig 0. Det er bare det samme. Og så b er den x-koordinat, som arealet udgivet af. Så kan vi bare ændre den til bare a. Bare a. Og så har vi f af b minus f af a. Og så har vi så bevist den her